Godmorgen alle sammen. Ej, vi ikke sige godmorgen sammen. Godmorgen. Vi skal lige op og spise noget morgenmad, og så skal vi lave en kaffe. Bagefter, der skal vi ud og købe de sidste kasser, som, ja, det ved jeg ikke. Men ja, vi har købt nogle af de her kasser, og nu har vi fundet ud af, hvad vi mangler. Jeg skal have alt det her i, også fra det her måske. Så vi bliver et rigtig kønt par, der kommer til at gå ud og finde ud. Men ja, jeg har vores fejnede grød, og det er vi faktisk begyndt at lave rimelig meget til morgenmad. Healthy. Ja, grød eller æg, det er sådan det. Ja. Så ja. Skal vi tage at spise det? Hvad er det, du prøver lige nu? Finde en sang. Jeg har så ikke på, at man kan bare nynne sin sang, og så kan den komme fra. Gammel dansk sang. Prøv at nynne den, så kan det være, der er en, der ser den der. Oh my god. Var det glemt lige nu? Hvor du kun har det dernede. Du skulle næsten lade det være hernede. Hvordan har det herovre med at se? Okay, nej, var det grimt. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan tage at have det med, at du kun har moustache. Nå alle sammen. Nu kan I lige se Jeppe her. Hvad synes I om mit nye look? Ej, hvor skat, prøv at høre, du er så flot. Er det godt? Ja, det er ikke bare det, vi hører med. Fedt. Let's go. Må vi se dig? Hey, oh my god. You on the Clippers? Så her har vi den nye version af Jeppe. Jeg bad mig til det kæden. Er du glad? For at være helt ærlig, jeg troede, at jeg ville se sådan rigtig dum ud. Det er faktisk ikke så slemt. Nej, det er faktisk ikke slemt. Altså, jeg vender mig hurtigt til det. Jeg synes faktisk, det klæder dig. Og du sidder bare og tænker, han ser så dum ud. Nej, jeg tror bare lige, jeg skulle lige vende mig til det, for det er altså rimelig stor sådan ændring. Men det er også godt, at du både har mollet og har skæg. Ja, det er rigtig godt. Nå, vi ses, når vi er derhen ad. Okay. Bye. Så situationen lige nu, det er, at vi ikke kom så langt. Vi kom ikke så langt, fordi fuck. Lige nu, der går alt bare spidse. Nå, men vores bil, den starter ikke, og den siger engang en klikkelyd mere. Vi tror lidt, det var startmotoren, et eller andet halløj. Enten startmotoren eller ignition switch. Hvad var det Det er i nu? hvert fald ikke batteriet, står der. Og det er ikke dødt, fordi vi kan både tænde vores lygter. Så nu, der har vi heldigvis fået forsikring. Så nu ringer vi til noget vejservice og får den hen til en eller anden mekaniker. Og så får de kigget på den. Så vi håber, det kan ske i dag. Og så håber vi bare, at det ikke er for slemt. Hi Alma, I'm Jeppe. Is there anything else that I can assist you today? No, that would be all. Thank you so much for your help. Der kommer en technician ud og kigger på den. Så om en time, eller inden for en time, så kommer de. Okay, så nu har vi fået at vide, at vi skal recharge the battery. Så vi skal køre i en halv time. Vi skal se, hvordan vi slår en halv times kørsel ihjel. Det kan vi snildt.
ikke faktisk en hel time til at gå, man kører. Nu er det ved at blive sent og sådan noget, så nu skal vi i gang, og vi skal lave mad senere. Så nu er vi fremme, vi er ved supermarkedet, så dagen den er gået spidse. Og vi har en bil, der kan køre igen, så det... Nå, vi ses til mens vi laver aftensmad. Hej! Alright. Vi er ved at have stablet noget på benene. Yeah. Noget curry her. Nu skal vi prøve at få nudler derovre i. Og det er måske meget smart, det er det. Jo. Bare sådan konsistensen af dem. Er de gode? Ja, godt. Okay, så er det shameless time. Ja, jeg skal have mad. Ja. Nej, det har også været... Kom, mad nu. Ja. Skat. Ja. Du skal ikke være bange for, at der kommer nogen og røver os om natten eller noget som helst, fordi jeg har et våben. Så jeg kan forsvare os. Er du klar?